Så lad os starte med at sige velkommen tilbage, Niels, fra en ikke-ferie. Ja, men, tak. Hvordan bliver det at samle drengene ude på træningsbanen igen efter sådan en kort ferie her? Jamen, det bliver godt. Altså, jeg synes jo altid, man glæder sig til at komme tilbage efter et afbræk og efter en ferie. Det er også min fornemmelse. Nu har jeg sådan lige fået talt kort med spillerne, at de glæder sig rigtig meget til at komme i gang igen. Vi ser frem mod et utroligt spændende efterår med en masse spændende kampe og opgaver. Så vi glæder os, og vi synes, det er dejligt at komme tilbage igen. Og der er godt vejr, og det bliver godt at komme ud på græsset igen. Hvordan er der at se frem til også at skulle spille et europæisk gruppespil? Jamen det glæder vi os også til. Altså det gør vi 100%. Det bliver spændende. Det er jo sådan noget, man gerne vil som både fodboldspiller og som træner, at få de der opgaver, man ikke bare lige får hver eneste sæson. Hvor vi kan måle os mod nogen, der er endnu stærkere end dem, vi møder i Superligaen. Og få den der internationale erfaring, som er en del af det, vi gerne vil, både som klub og som hold, men selvfølgelig også vores mange unge spillere. Og selv mange af de rutinerede har jo ikke prøvet så meget af det før. Så det glæder vi os bare super meget til. Vi ved, det bliver et krævende efterår. Det ved vi. Jeg har prøvet det selv i Esbjerg på et tidspunkt, hvor vi spillede europæisk gruppespil, og der er meget at se til, men på den gode måde, synes jeg. Der kan også blive revet og flået lidt i din trup. Jeg har allerede måttet sige farvel til Anthony Jung. Han har jo været sådan ret instrumental, i hvert fald for den måde, jeg har bygget spillet op på noget for den her trebackkæde. Hvad gør du der lige så af tanker om, hvad skal der ske der nu? Jamen rigtig mange, og der er ikke noget, der sådan er landet endeligt endnu, fordi mit udgangspunkt er jo, at jeg tager udgangspunkt i den trup, jeg nu har, og de spillere, der er her. Og så kigger vi på, hvordan kan vi sørge for at udnytte deres kompetencer bedst muligt. Og der er mange ting i spil. Der er også systemmæssige overvejelser og sådan noget. Jeg kan ikke stå her og garantere at sige, at vi kommer til at spille med en trebackkæde igen. Det er ikke sikkert, hvis vi ikke synes, det er det, som truppen passer bedst til. Der er ingen tvivl om, at Anthony var en rigtig vigtig spiller for os, en dygtig spiller, meget med bolden, men egentlig også imod bolden. Og ham kan vi ikke bare sådan lige erstatte en til en, det kan ikke lade sig gøre, men så kan vi gøre det på en anden måde og få noget andet ind på holdet, som kan hjælpe os på en lidt anden måde. Og det er klart, det er det puslespil, som vi sådan set skal til at arbejde med nu. Også allerede i de første træningskampe skal vi jo prøve nogle ting af, og så ved vi jo, og sådan er det i den her periode, at der kan ske meget nu. Der kommer formentlig noget ind på et tidspunkt, og vi kan også godt måske forudsige, at der kommer til at gå noget mere ud. Mit udgangspunkt er, at vi tager udgangspunkt i de spillere, der er her i dag, og så arbejder vi med dem, og så tager vi de justeringer undervejs, der måtte komme med spillere, der går ind og ud. Så selvom der ikke er nogen sådan officiel afklaring på de andre kontraktudløb, så er det ikke nogen spillere, du regner med at have til rådighed i den kommende sæson? Nej, altså lige nu er de her jo ikke. Men det er ikke sådan, at jeg har afskrevet dem på den måde. Altså, vi har en Lasse Wien, der ikke har, der har kontraktudløb, og en Jørto, der har kontraktudløb. Men altså, jeg har ikke sådan på den måde 100% afskrevet dem. Altså, vi har vel valgt lige at se tiden lidt anden, og så må vi se, hvad der sker i forhold til det. Du har også fået Jens Martin Gammelby og Anton Skipper tilbage fra leje. Er det nogen, du kunne se gå ind og spille en rolle i den kommende sæson i Brøndby? Ja, altså det kan jeg, men det kan jeg sådan set med alle de spillere, der er her. Altså nu må vi jo se, nu har, jeg synes jo egentlig, at Jens Martin havde et godt ophold i Lyngby. Altså spiller godt nok en lidt uvant position, men det tror jeg også, han har lært noget af, og han har fået en masse spilletid. Så nu må vi kigge på, hvor han står, når vi nu går i gang nu her. Og Anton det samme fik også, inden han blev skadet mod slutningen, en masse fine spilminutter i Hobro. Så det udelukker jeg bestemt ikke. Nu må vi se, hvordan at de tager sig ud, når vi kommer i gang her. Alle, der er her, får chancen for at vise sig frem. Og så håber vi, at så mange som muligt får grebet dem. Og du har fået en Christian Kappis ind. Hvilken position ser du egentlig ham? Bedst på en 6'er, han 8'er? Det afhænger lidt af, hvordan vi kombinerer tingene på den centrale midtbane. Det afhænger også lidt af, om vi spiller med 2 6'er, eller 1 6'er, 2 8'er, eller vi spiller flat 4 hen over midten. Altså, men det er egentlig både 6'er og 8'er, og måske i virkeligheden lige nøjagtigt lidt midt imellem. Så der bliver det lidt med relationerne i forhold til, altså, hvordan kombinerer vi ham med de andre. Vi skal kigge lidt på og prøve at blive en lille smule klogere på, men egentlig både 6 og 8. Men er han en spiller, du glæder dig til at få at komme til at arbejde med? Ja, bestemt. Altså, jeg synes, han har gjort det rigtig godt for Hobro, og jeg har fulgt ham i et stykke tid, og synes egentlig altid, at han, så længe jeg kan huske og kender ham, har været en spændende spiller. Så vi glæder os til at få ham ind under huden og prøve at se, hvad han kan i vores regi.
Og så selvfølgelig også arbejde med ham rent taktisk i forhold til, hvordan vi gerne vil have, at han skal agere i de her positioner. Men det bliver rigtig spændende, og det er altid godt at få noget nyt blod ind. Det giver sådan lidt skulp og ryster hele baduljen en lille smule, og det gør ikke noget. Og det har du egentlig også i nogle unge spillere, altså hvis vi ser på Kvistgården og Jacques Bier og Pynt, kommer de så til at være en fast del af Superliga-truppen nu? Ja, altså det gør de som udgangspunkt. Så kommer de til at træne fast med os. De har lige noget skole, Kvist og Pynt, som lige skal gøres helt færdige nu her, får hugen på her i løbet af den her måned. Og når de så er færdige med det, så har de fuld fokus på at træne med Superliga-holdet. Og Jacques Vier er jo kommet så over den her lille menisko-operation, han fik inden sommerferien, og kan også træne fuldt med. Så det er vores udgangspunkt, at de træner fuldt med fra nu af. Det betyder ikke, at der ikke kan være for Kvistgården, der stadigvæk har alderen en U19-opgave, hist og pist. Det kan der simpelthen godt være. Men udgangspunktet er, at de indgår i vores træningsgruppe. Forventer du så også, at vi kan komme til at se mere til dem, og det kan også være spillere som Oscar Fallenius og Tobias Børgeit i næste sæson, at de ligesom kan tage næste skridt? Ja, altså det forestiller jeg mig, at de kommer til at gøre, fordi det er ligesom det, der er ideen med at have dem med, og vi tog Oscar relativt tidligt ind, og vi har taget de tre unge relativt tidligt op, og de har fået en masse erfaring og træner rigtig meget med os. Og det er klart, at vi kigger frem mod en efterårssæson med potentielt 29 kampe. Altså hele sidste sæson spillede vi en 233, hvis vi tager pokalerne med, ikke? Eller 34 deromkring. Altså, så det er jo voldsomt, voldsomt mange kampe, vi skal ud og spille. Og der bliver brug for hele truppen, og der bliver brug for en bred trup. Men spillerne skal også være dygtige nok. Altså, det er jo ikke bare et spørgsmål om, vi bare skal stille 11, og så må det gå, som det går. Altså, vi skal også vinde vores kampe, så de skal også vise, de er klar, selvfølgelig. Og det er jo noget af det, vi skal bruge opstarten på her. Vi har jo et langt, langt transfervindue, som løber lang tid endnu. Og vi skal ikke stresse og forhaste os. Vi skal også se på de spillere, vi har internt, og vurdere, hvor de står hen lige nu. Noget af det, der sådan i fankredse er blevet snakket meget om, det er jo, at Svebe, han ser ud til at være tabt for Brøndby, og er det så nu, Mads Hermansen skal have i chancen? Jeg tror, der var mange, der havde sagt ja, inden vi blev mestre og også skulle i et gruppespil. Du har tidligere sagt, at du ikke ville være bange for at smide ham i kamp i Superligaen. Har du det på samme måde i forhold til eventuelt gruppespil i Europa? Ja, det har jeg. Jeg er ikke bange for Mads overhovedet. Altså, jeg synes, han har vist sig rigtig godt frem igennem lang tid og i vores træninger. Han ser rigtig stærk ud. Selvfølgelig er han en ung keeper, og selvfølgelig har han ikke den rutine, som Marvin havde. Det er klart, men jeg er ikke nervøs for Mads, og jeg vurderer egentlig, at Mads han er klar. Nu må vi se, hvordan det hele det forløber, og Mads er jo også en spiller, der så skal vise, at nu er han rent faktisk klar. Men vi har ikke set andet, og vi er ikke nervøs for ham, og vi tror på, at han nok skal stå distancen. Hvis du ser på din trup, som den ser ud lige nu, så har du faktisk relativt mange spillere, men er der alligevel nogle steder, hvor du siger, der vil jeg gerne forstærke os? Ja, altså man kan sige, at vi ved jo, at på målmandsposten har vi jo sagt farvel til Marvin og til Tørne. Altså, det vil sige, at vi er to helt unge keeper i truppen lige nu. Vi skal være tre keeper, så der kigger vi efter at få noget ind. Så kan man sige, så har vi også formentlig en situation omkring vores stopper, hvor vi har sagt farvel til Anthony. Det ved vi med sikkerhed. Jørtur har kontraktudløb. Hvis Jørtur heller ikke er her, så kommer vi vel også til at kigge på noget der. Jeg synes mere centralt på banen og fremme på banen, som det ser ud lige nu, synes jeg egentlig, at vi har en masse dygtige spillere. Men det er klart, så kan der ske noget med dem, der går den anden vej, og så bliver det en anden historie selvfølgelig.